Ja, det er bare mig. Jeg er en glad mand. Jeg har nemlig 40 års skuespiller i jubilæum. Og gaven det er, at jeg har fået lov til at spille Zweig. Zweig i 2. verdenskrig af Bertolt Brecht. Det glæder jeg mig til. Og mange af mine gode kolleger her fra Møllen skal også være med, så jeg glæder mig rigtig meget til det. Så jeg håber, vi ses derude til Zweig i 2. verdenskrig af Bertolt Brecht. Vi ses derude.